Vindertal giver 170 kroner. I aften spiller Danmark landskamp mod Norge. Det sker kl. 20 og kan ikke ses på en af de landsdækkende kanaler, men på kanalen TV3 Puls, som ikke så mange danskere kan modtage. Det har fået mange til at rykke sammen, der hvor kampen kan modtages, og som man kan se på billedet her, så er der dækket op til fodbold i Seest ved Kolding. Ja, der bliver i den grad hygget her i Kolding med øl og snacks og dannebrogsflag. Man er klar til at se kampen. Men det er ikke alle steder, at man er lige så heldig som i Kolding her. Familien Jæger, de har fået naboerne på besøg. De bor heldigvis i et af de hjem, hvor man kan se kampen. Og det er de færreste danskere, der kan det i aften. Frank Jæger, hvad synes du om, at det ikke er alle, der kan se den her kamp? Jamen, jeg synes, at når der er landskampen, så skal alle sammen have mulighed for at kan se kampen. Helt klart. Og hvordan har I selv gjort jer klar til kampen her i aften? Jamen altså, vi har startet med at se KF håndbold mod Kiel. Det gik ikke så godt, men og så har vi fået på øl, og så er vi klar til landskampen nu her. Og jeg ved, at I sammen med naboerne også har oddset til den her kamp. Hvad har I fået oddset på? Jamen, vi er naturligvis også på kampen, og vi er naturligvis også på, at Danmark de skal vinde. Og vi er naturligvis også på, at Bender han er først målscorer. Og så er vi en del, der håber, at I får ret og vinder i aften. Ja.